Det her er Kit Seacord. Hun elsker flyvemaskiner, at lege med sin hund Buller og at fange skurke. Og ja, og det vigtigste af det hele, hun er raketflyveren. En hemmelig superhelt, der altid redder dagen. Er du klar til at tage med ud på raketflyverens 5 bedste missioner? Lad os se, hvem der kalder. Kalder alle piloter. Vi har brug for hjælp til at fange en bedrager, som berøver folk. Lad os komme i gang, team. Goddag, folkens. Jeg kommer fra banken for at hente alle jeres penge. Hvad sagde du, du hed? Mit navn er noget, jeg aldrig glemmer. Gens. Jens. Tak. Fortsat god dag. Hov, vent, lille. Du er ikke Jens. Buller, pas caféen. Jeg er straks tilbage. På med hjelmen. Tjek raketterne. Sådan. Tjek flyteknikken. Ja. Klar til start. Raketfart. Kæmpe fugle! Og det er de penge, jeg har snuppet! Fantastisk! Lad os nu se, hvem der ellers har brug for vores hjælp. Advarsel. Pas på store havl. Er der nogen, der kan se årsagen til det vanvittige vejr? En Peppy Pingvin slåsejsmaskine. Er det med den på, Peppy Pingvin? Du har lagt dig ud med den forkerte. Den fikset vi. Lad os se, hvad vores næste mission er. Mayday, mayday. Nødlanding i lufthavn. Hvad er planen, raketflyver? Jeg vil se, om jeg kan åbne lurerne til landingssættet. De sidder fuldstændig fast. Jeg får en idé. Hvad med, at vi laver et landingssæl? En af os under hver sin vinge. Raketflyver til pilot. Begynd nedstigning. Okay, flyveleder. Parat nu. Dufter Buller. Så bremser vi. Det var virkelig godt samarbejde. Er du klar til din næste mission? Nødkald. Der er et røveri i gang. Kan I høre mig? Lø og Mokke, træd væk fra den ædelsten. Hurtigt! Hop op! Vi smutter! Se! Gummibåden har tilhørende dragter. Lø! Mokke, pas på skrænten! Vi skrænter da ikke! Åh, skrænten! Raketflyveren har os! Yay! Bare bliv hængende her lidt. Jeg sender betjent Knudsen ud og hente jer. Tak, raketflyver! Ja. Yeah. For ingenting! Godt grebet! Og nu til en rigtig stor mission. Nødopkald. En flyvende skurk er løs. Nej! Jeg må have mine raketter tilbage. Du er en klog hund, Buller. Tryk på slukknappen og få en gevinst. Raketflyver, vi er ikke færdige. De raketter skal nok blive mine. Jeg kommer aldrig til at forstå det nummer. Piloter til raketflyveren, hvilken fantastisk redning. Vi stoppede en bedrager, bekæmpede en vanvittig ismaskine, assisterede ved en nødlanding, stoppede et røveri og fik jetpacken tilbage fra en skurk. Vi er altid klar med raketflyveren. Det her er så fedt! På Disney Junior.